Hej, jeg hedder Signe Saxe Jessen, og jeg er konfliktmægler. Gennem godt 20 år har jeg arbejdet med alle former for mellemmenneskelige konflikter. Jeg er blevet kontaktet for at lave en podcast til DR Lyd, som har et rigtig spændende oplæg, og jeg håber, at du har lyst til at være med i den. Oplægget er, at med 42 spørgsmål, som man kan vælge iblandt, kan vi løse danskernes konflikter. Det kan være i familien, det kan være med en kollega, eller sågar måske med en nabo. Det vigtigste er, at begge parter har lyst til at deltage. Og det kan være anonymt at deltage. Det tænker jeg er vigtigt at vide, for det skal være trygt for jer at deltage. Og I kan til hver en tid træde ud af det igen. Og jeg samler jer op bagefter med en gratis konsultation, hvis I har brug for det. Så det, der sker i den her podcast, det er, at jeg træder ud af mailingsrummet. Det vil sige, at jeg sidder ikke og styrer samtalen. Vi prøver at slippe de tøjler, og så sender vi jer i studiet, 2 personer, og så giver vi jer nøje udvalgte spørgsmål, som I skal stille hinanden, som arbejder sig ind på hinanden på en måde, der er direkte målrettet mod forståelse af hinanden, det vil sige ny erkendelse, og at kunne møde hinanden på en god måde på baggrund af den nye erkendelse og forståelse af hinandens ramthed og de grundlæggende behov, som I egentlig har hver især i den her konflikt, som måske kan være usynlige for den anden. Så jeg glæder mig rigtig meget, og jeg håber, at du kunne have lyst til at være med i det.